Jeg hedder Bisse, kommer fra Fredericia, og jeg er gift og har to børn. Jeg er i Kenya, og jeg har vundet en rejse herned som hjælpemedarbejder. Jeg stod en morgen kl. 6, og min bil var kørt i stykker, så stod jeg inde i Fredericia og var en kæmpe stor plakat, der stod min tur til Afrika, tror jeg. Hvor så man skulle gætte på, hvor mange liter rent vand man gav til Afrika, når man købte en kilo vand. Og så tænkte jeg, det kunne da være fedt at vinde, men det gør man jo aldrig. Men jeg sendte alligevel en sms, og så gik der 1½-2 måneder. Så blev jeg så ringet op, at det var for Coca-Cola, og at jeg havde deltaget i den her konkurrence. Ja, det kunne jeg da godt huske, men det var da lang tid siden. Ja, hun ringede faktisk bare og fortælle, at jeg havde vundet. Ja, vi havde vundet en tur til Afrika. Til Afrika, siger jeg, så er jeg også. Ja, du skal med mig til Kenya. Til Kenya? Jeg var bare sådan helt, ikke også? Altså, hele projektet her, 3 liter ren vand til Kenya. Ja, Afrika jo ikke også. Og der er der sådan noget Life Straw, det er sådan noget vandfilter, hvor man kan filtrere vandet. Og mange, de har jo slet ikke noget vand, andet, så må de hente det ned i floden. Og der går de ned og bager, og de vasker tøj, og dyrene kommer og drikker vand, og skrider i det, rent nu sagt. Og det, der går de jo ned og henter det vand, og så kan man så bruge sådan, det ligner sådan et, nærmest sådan en køkkenrulle med nogle forskellige filter i og sugerør, og så kan du simpelthen suge det vand op og så drikke det. Og det gør du, når du så suger, så filtrerer det igennem de der filter. Vi kørte simpelthen 7 timer, inden vi kom ud til den skole, vi skulle ud til, så det var en rigtig lang tur. Og da vi så kom ud til skolen, der havde de jo så siddet og ventet fra kl. 11 til kl. 2. Men det var flot. De var standhaftige alle de der, og der var rigtig, rigtig mange børn, men der var også rigtig mange forældre, og bedsteforældre har det jo sikkert været, jo også, hvor vi så skulle dele de der life stuff ud. Og så har vi været ude og filme lidt også her i formiddag, og ude ved en familie, hvor vi skulle se, der, hvordan hun demonstrerede et life stuff for os, og ude at se den brønd, hvor hun hentede det fra os, hvor hun så også går, jamen hun går fra kl. 7 om morgenen til kl. 2 om eftermiddagen, inden hun er hjemme igen, hvor hun henter 80 liter vand på et æsel. Hvis man selv skulle gå og stå og gøre 80 liter vand, så tror jeg da nok, man vil blive lidt... Armene, de vil nok blive lidt trætte. Så tager man af i bunden, og så suger man her. Det smager ganske udmærket. Det smager meget rent. Alt det hele har været så overraskende og overvældende på en eller anden måde. Ikke? Altså, man ved godt lidt om, hvad man kommer ned til, men du kan ikke forestille dig det alligevel. De går så langt efter vand, det er helt vildt. At man bruger faktisk en halv dag på det, ikke også? 3 gange om ugen.